På grund af en trist nuværende lejlighed kommer dette Mautausen-ed den 16. maj 1945 læste Heinrich Durmayer følgende Mautausen-ed op for den internationale komité på vegne af alle tidligere politiske fanger i Mauthausen. Det lange ophold i lejren har uddybet vores forståelse af værdierne i folks broderskab. Trofast mod disse idealer sværger vi i solidaritet og i fælles enighed at fortsætte kampen mod imperialisme og national tilskyndelse. Ligesom verden blev befriet fra truslen fra Hitlers overherredømme gennem alle folkeslags fælles indsats, må vi betragte denne frihed, som vi har kæmpet for, som alle folkeslags fælles bedste. Fred og frihed er garantierne for folks lykke. Og at bygge verden på et nyt grundlag for social og national retfærdighed er den eneste vej mod fredeligt samarbejde mellem stater og folk. Efter at vi har opnået frihed og efter at have kæmpet for vores nationers frihed, ønsker vi at bevare lejrens internationale solidaritet i vores erindring og lære lektien af den. Vi vil gå en fælles vej, vejen til alles udelelige frihed mennesker, vejen til gensidig respekt, vejen til at arbejde sammen i det store arbejde med at bygge en ny, fri verden, der er lige for alle. Vi vil altid huske de store blodige ofre fra alle nationer, der kæmpede for denne nye verden. Til minde om blodet, der blev udgydt af alle folk, til minde om de millioner af brødre, der blev myrdet af nazistisk fascisme, lover vi, at vi aldrig vil forlade denne vej. På det internationale samfunds sikre grundlag ønsker vi at rejse det smukkeste monument, som vi kan opstille for frihedens faldne soldater, det fri mænds verden. Vi henvender os til hele verden med en opfordring, hjælp os i dette arbejde. Længe leve international solidaritet. Længe leve friheden. Dansk.